Jeg hedder Gurli Bertelin. Jeg er 67 år gammel. Jeg fik MS den 1. december 2009 kl. 7:15. Jeg kunne ikke være den aktive Gurli, som jeg altid har været. Jeg har været pædagog i mange, mange år. Lige pludselig så kunne jeg ikke være fysisk aktiv sammen med børnene. Jeg er nu her inden for de sidste 3-4 år begyndt med at gå med rollator, som jeg er rigtig ked af at gå med, fordi jeg føler mig udstillet. Jeg kan ikke være det, jeg gerne vil være for mine børn og mine børnebørn, fordi jeg kan ikke komme ned på gulvet, jeg kan ikke komme hurtigt op. Så der er jeg ramt rigtig hårdt. Jeg fik de her spasmer, som ret ofte udviklede sig til at blive til kramper. Det ødelagde selvfølgelig min nattesøvn rigtig, rigtig meget, så jeg sov de der 3-4 timer. Da jeg startede med at blive introduceret til støvlen, der var på Glostrup, så fik jeg den med hjem, og jeg prøvede den, og allerede den første aften, jeg har haft den på, kunne jeg mærke, at mit ben det blev lettere. Jeg bruger støvlen 3 kvarter hver aften. Den er nem at have på. Den er behagelig at have på. Den hjælper mig om natten til ikke at have så mange spasmer og kramper. Min livskvalitet, efter jeg startede med støvlen, er blevet væsentligt bedre. Jeg kan overskue mange ting, fordi jeg ikke får de spasmer og de der kramper i mine ben, når jeg skal gå, rejse mig eller ligge i min seng. Så det er en god opfindelse at have fået sådan en støvle på.